Hallo, min ven. Hallo, min friend. Kom indenfor. Mange tak skal du have. Skal jeg sætte mig? Skål, sæt dig. Mange tak skal du have. Så altså, jeg kan forstå for det her. Du vil gerne have uld, og du vil gerne have silke. Præcis. Ja, meget fin kvalitet. Fin kvalitet. Ja. Men jeg vil bare have at vide, hvad kan jeg få til gengæld? Jeg har en masse ting på min bunde. Jeg har kød, du kan få. Jeg har hvede, tonsvis af hvede. Og så har jeg rigtig mange kartofler. Lyder meget godt. Altså, jeg skal bare være sikker på, at du ved, at det er top hemmeligt, denne aftale. Ja. Så jeg vil gerne have, at du skal underskrive en kontrakt. Det er helt fint med mig. Den kontrakt beskriver, at når du har skrevet under, så er vi i sikkerhed, og du siger det til ingen. Hvis du siger det til nogen, kan vi måske alle sammen blive dræbt. Tak skal du have, min ven. Det er naftale. Ja. Farvel. Farvel, min ven. Hallo, du må hjælpe mig. Min far han har lavet aftale med Storbånd. Skynd dig nu her. Han vil sælge masser af silke og uld til min far, og min far han vil give ham kød og ved til gengæld. Det er jo lovligt. Ja, det ved jeg godt. Kan du ikke gøre et eller andet? At du er medlem af organisationen Pionerne. Ja. Ja. Okay, jeg kan se, hvad jeg gør. Jamen er der overhovedet ikke noget, du kan gøre? Omknik, nu skal du høre, hvad jeg kan gøre. Det eneste mulighed, det er, at jeg kan fange ham. Jeg skal fange på fangelejr. Men jeg respekterer det, du har gjort. Det er virkelig flot, der er. Selvom du er sådan en lille dreng, så indeni, det er du en voksen mand. Godt med dreng. Tak skal du have. Min bror, i fangelejr. Hvad mener du? Hvad mener du? Hvad mener du? Så fint.